Hvad så? Ringhale her, og velkommen tilbage til en anden Minecraft-video. I dag der skal vi se lidt på Capital Flag Domination. Jeg har lavet en hel del ændringer, og jeg vil gerne showcase dem lidt. Det er simpelthen kun fordi, jeg er pavestolt af, hvad jeg har lavet. Jeg synes, det er herfedt, det jeg har fundet på til Capital Flag. Og det bringer en helt ny PvP-oplevelse frem i spillet, plus et helt ny capture-punkt. Sort-punkt, som giver dig Rampage-mode, når du overtager det. Jeg vil forklare lidt mere om, hvad det er senere. Først så vil jeg fortælle dig, at der er kommet sort-punkt. Ja, det er Rampage, man får, når man overtager det. Det ligger herinde, hvor der også er kommet en... det er det, jeg faktisk først skulle fortælle jer. Et nyt område her, man kan være i. Området her, hvis jeg endelig skulle... Hov, der er et hul. Fikse. Men hvis jeg endelig skulle give det et navn... Undskyld, hvis jeg endelig skulle give det et navn, ville jeg nok kalde det Backyard. Det er en baggård bag i baggården her, hvis man kan kalde det det. Og jeg har gjort meget ud af, for PS forresten, nu skifter jeg med. Jeg har gjort meget ud af at få lavet det ødelagt, da det jo er, hvis vi nu kan vise det lidt senere herovre. 530 år senere end det andet map, jeg lavede, som var nøjagtigt det samme, men nu er det bare 530 år senere. Så der er sket nogle ændringer. Det her punkt her, det er kommet til siden. Der er kommet pigtråd på hegnet. Og det her sten, som der var stenklæ før, det er blevet ændret, så det ser pænere ud. Plus at plus det er lidt random på, hvad det er. Jeg har sørget for, at rød punkt og grøn punkt og alle de der punkter der, de er tilgængelige. Og jeg har lige fikset dem, så de alle sammen virker. Og så har jeg sørget for, at der er meget mindre belysning i alle rummene osv. Fakler og glowstone har selvfølgelig taget med på en helt anden måde. Så nu bliver det, når vi får vores nytårstema efter jul, så bliver det meget mere dunkelt og skummelt at gå PvP herinde. Jeg har pretty much planer om at lave en playsound kommando til alle spawnsene, så når man overtager et punkt, så vil det give en lyd. Jeg regner med, at det vil give en anvil lyd eller en XP lyd, når man overtager punkterne, så man ved, at man har overtaget punkt. Det er en lille feature, jeg har tænkt mig at gøre. Og hvad jeg egentlig også har gjort heroppe nu, hopper jeg lige over det. Der er huller diverse steder af taget, og huller diverse steder af væggene. Så I kan faktisk manøvrere rundt på banen på en helt anden og meget mere snedig måde, end I kunne før. Før der skulle I bare ud et sted og kæmpe, men nu kan I faktisk gå rundt på det meste af banen og kæmpe snedigt rundt og sørge for ikke at blive opdaget osv. Det er i hvert fald, hvad jeg arbejder på, så eller hvad jeg har lavet med meget tiden også. I kan se, at der kan man lige komme ud her, og så kan man komme ind herover igen, der er et hul, og der er huller her inde fra, hvis man smutter ind i banken, kan man smutte ind i bæren, og man kan smutte ind her i stedet for. Der er ikke nogen pistondøre med secrets længere. Secretsene, de fleste, og mange af secretsene er faktisk blevet helt elimineret. Så det gør det ikke mindre sjovt at spille, fordi at... den er der nu. Fordi at alle skydestederne og dækningerne er der endnu, og om ikke om der ikke er flere dækninger. Og der er heller ikke nogen pistondør her, der kan man bare stå og skyde eller slå ud ind, hvis man vil det. Eller gemme sig derinde i det rum, hvis man nu trænger til at gemme sig et sted. Og hvis det nu er, at man virkelig scavenger efter steder, hvor man kan stå og camp, så vil jeg sige, at rum som det her inde her er perfekt til at camp, fordi man kan tage et rum med kun to indgange, og man kan stå her. Folk kan angribe en herfra, men lige snart man har slået dem ihjel i det her område, kan man smutte ud over til punktet her og få de her instant kill bonus. Nå ja, det skulle jeg forklare lidt om, hvad det er. Når man 10 sekunder efter man overtager sort punkt, får man pretty much instant kill, især hvis man har et diamantsværd. Og man skader armor helvede til. Man får en styrke, eller en strength, 35 buff, og det er næsten instant kill, uanset hvad. Og det lyder måske OP, men så kan jeg sige, at der er en... Det tager næsten dobbelt så lang tid om det her punkt her at restore. Så efter man har overtaget det, så vil der gå næsten dobbelt så lang tid, før folk kan overtage det igen. Så jeg har kompenseret lidt med tiden, og så håber jeg, at det bliver perfekt. Nu kan I prøve at overtage det, fordi så kan I læse, hvad der står i chatten. Der vil stå til alle, der spiller i arenaen, og også i spawnverdenen.
at jeg vil være på en rampage, så nu prøver jeg over til punktet. Hvor lang tid det tager over til punktet er ikke different, så det skal jeg ikke tro, det er. Der er mange, der udnytter det med, at de går ind foran her og overtager punktet før de andre. Og jeg vil sige, det er lovligt. Det skal jeg lige vide, så det er der mange, der har spurgt mig om. Men nu kan jeg se, Ulrik Kosovo 3 er sådan en rampage, og jeg får den her buff. Nu havde jeg den 10 sekunder, men strength buff i strength 35, som, ja, er strength 35. Jeg kan næsten one-hit alt, så det var der var der. Så det er mappet indtil videre. Jeg har fået lavet nogle lidt ændringer på det, og nu får jeg FPS-bug. Level 1, bugge, lort. Men efter jul bliver det her farverige juletræ selvfølgelig erstattet med et koldt og gysligt springvand. Jeg ved ikke, om der vil være vand i det, eller der vil være lava i det, eller hvad jeg lige finder på. Jeg vil nok finde på et eller andet. Jeg tænker, at hvis man falder ned i springvandet, så får man en weather-effekt. så det er et sted, man ikke vil være. Så jeg glæder mig rigtig meget, og jeg håber, at det bliver totalt fedt. Så jeg håber ikke, og vi ses alle sammen næste gang. Og tusind tak, fordi I smed på den her video. Like, comment, subscribe. Og så håber jeg, at vi ses næste gang. Gå ind på min kanal, der er mere awesomeness. Sangen, der bliver spillet i baggrunden af den her video, den har jeg lige lavet. Og den hedder Domination, som er lavet specielt til det her. Hvis jeg har lyst til at downloade sangen, er der et download link i descriptionen. Det er min nyeste sang, faktisk. Hvis I synes, jeg skal lægge den ud som en intern video, ligesom jeg gør med et par af mine sange, så kan I sige til, så vil jeg glæde at gøre det. Vi ses alle sammen. Hej hej.